derpå, så bliver jeg syg. Jeg vil gerne putte noget vand derpå. Hvor vil du putte det på? På min lille finger, så jeg bliver ikke syg. Nå. Det synes jeg. Hvad det synes du? Hvad laver du? Jeg binder den her hånd. Stop. Stop, daddy. Stop. Er du kilden? Stop. Er det ikke sjovt? Nej. Det er ikke sjovt. Nå, okay. Så stop. Du siger bare. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Hvad sagde du, hva'? Hvad sagde du? Var du fræk? Hvad? Stop. Hip. Stop. Cheese. Hvad? Kan du huske, hvad du kaldte mig i går? Fuck it. Sagde du det? Hvad? Du er en fucking fuck. Hvad? Hvad sagde du? Du er en fucking fuck. Bum. Det er en fucking fuck. Nej. Far, Ja. hvis du ser, at jeg er en fucking fuck, så siger jeg, at du er en fucking fuck. Nej. Du er en gammel torsk. Du er en fucking fuck. Nej. Du er en sur gammel ost. Og du er en gammel fucking fuck pappa. Nej. Og det lugter du af. Nej. Du er en gammel fiskemakrel. Som jeg lugter. Ja. Så du lugter af fucking fuck. Nej. Så du er en fucking fuck stængdyr. Du lugter som et fucking fuck stængdyr. Det var strengt. Okay, du vinder. Daddy, lad os prøve igen. Okay, så rejs dig, og så sæt dig op igen. Okay. Mm. Først skal du sige noget til mig. Okay. Du kan sige fuck til mig. Nå, det kunne jeg faktisk godt, ja. Du er
Du lugter af gammel rådden spegepølse. Men se, hvad jeg kan se. Du er en rådende fisk, som der lugter af en fuck. Nej! Hvad? Ja. Vil du have set det, Nej, du vandt så. Lad os prøve igen. Okay.